Ja, vi må indrømme, han er ikke helt normal. For hver 2 meter har det krævet et lastvognslæs. Og hvor fanden har han fået stenene fra? Han er sød og rar, men der er vist nok en skoleløs. Men det her, det er i hvert fald hans domicil ude bag ved Raklev skole. Så prøver vi lige at køre langs stensætningen, som man kalder den, tilbage igen. Jeg vil skyde på, at han har brugt 3.000 til 4.000 timer på at afhente og stable de sten der. Og hvad det har kostet penge, det er der ingen, der ved. Han er jo en krejler, så en del af dem har han sikkert fået gratis. Men jeg ved også, at nogle af dem har betalt for. Men bortset fra det, så er det jo et dejligt sted, han har derude. På gården. Der er plads til noget rod til højre her, men der er også etableret den dejligste lille sø hernede, og en meget kunstnerisk anlagt have. Og sådan lige vest for læbæltet der, er der indrettet nogle dejlige om aftenen solrige pladser, hvor man kan sidde og hygge sig. Hvis vi snurrer en tur rundt om søen, så får vi et godt indblik i hele domicilet. Der er faktisk rimelig lækker. Stuehuset er lige nu under renovering. Alt indmaden er taget ud. Så det bliver splinterne nyt del. Det skal nok blive lækker. Og i haven, der er der bær og æbler og alt muligt forskelligt godt. Jeg tror lige om lidt, får vi at se en gæst af huset, som har fået lov til at plukke nogle æbler og nogle bær. Hvor ikke er hende den hvide, der står dernede? Allan, det lækkerste du har. Vi er bare skide misundelige.